Hej YouTube og velkommen til Danish Guys 1. Det er mig Hængstebob, der taler nu, og Frederik han er også med. Sig hej Frederik. Hej. Hvorfor kalder du dig selv Hængstebob? Cause I can. Det er fordi at det er jo din vinkel de ser fra og sådan noget. Jamen du hedder jo ikke Hængstebob rigtigt. Nej, jeg hedder Chris rigtigt. Ja, goddag, jeg hedder Chris. Og slap af, jeg hedder ikke Christoffer eller Christian. Lad være med at spørge om det i kommentarerne. Men han skal snart flytte. Ja, det er dig. Du bygger huset. Hvad? Jeg gider ikke bygge det. Pølsehår? Du kan sælge pølsehår. Det er ikke nok træ, bare lige så du ved det. Nej. Så laver jeg bare sådan noget cobblestone. Hvor klam! Hvor klam, find noget mere træ. Okay. Det kommer lige om lidt. Måske jeg skal sætte home derovre. Maybe it's a good idea. Hvor lille hus. Bliver længere og længere og længere og længere. Det skal hele øen. Ej, vi skal have en lille bitte have. Jeg lægger en smule, det er pisse irriterende. Danish Guys 1! Kan man ikke sætte normale home? Jo. Jeg ved ikke, hvorfor jeg hele tiden trykker den sang. Det er pisse irriterende. Bare vent det døve øre til, når jeg synger det. Hey! Inviter mig lige til byen. Ja. Så må du godt lige tage og invitere mig, ikke? Lille klub. Hvorfor smadrer jeg det ikke med min økse? Står du smadret med en hånd, så kan du bruge en øks. Klart. Kommer lige ind på serveren, så skal jeg blive relog. Min Minecraft kan ikke lide mig lidt. Træls. Jeg vil lige overhente noget træ. Det er træls. Hvorfor fanden bliver jeg ved med at hugge det med hånden, når jeg kan hugge det med en økse? Fordi du ikke tænker dig om. Hold da din kæft. Jeg kunne godt sætte mit normale hjem. Ja, det gør jeg også, når jeg gad bare ikke til det. Jeg har måske et mod, som hedder Smart Moving. Det gider jeg ikke have mere. Jeg dykker. Man kan vist ikke bruge det på den her server. Jeg svømmer baglæns. Og nu dykker jeg. Okay. Det øver man ikke må bruge det herinde. Men altså, når vi skal over sådan nogle høje vægge inde på andre folks grunde, så tror jeg altså, jeg hopper over væggene med Smart Moving. Nå ja, der er alt muligt inde på den her server og sådan noget. Jeg kan allerede se en bygning herovre fra. Hvad? Jeg kan allerede se en bygning herovre. Ja. Jeg håber ikke, de kan høre mig. Ja. Vi skulle lige have lavet en lydtest. Nej, det gør vi bagefter. Ja, det gør vi på et andet tidspunkt. Gider ikke lige nu. Tre. Jeg har fundet et hus. Jeg vil totalt. Altså, jeg har fundet et lille bitte hus ud af træ. Er det dit? Jeg har ikke lavet noget lille bitte hus ud af træ. Jeg har ikke noget træ på mig. Jamen, det er lige ved siden af vores eget hus. Så er der en mega mini.
Det er ikke mig. Jeg kigger lige efter noget. Jeg prøver at komme op i et hus. Er dit hus, hvor der er en stor væg, man skal kravle over? Nej, du skal kravle hele vejen op et bjerg. Hvis det er, så kan jeg godt tage ferie til dig, så kommer jeg jo hen til dig, og så kan jeg kravle op i bjerget ved lethed. Det vil godt, jeg er heroppe. Oven på bjerget. Nå, okay, men jeg vil alligevel derhen. Frederik Perwas. Let's bike. Kan du så lige her vente det? Jeg tror lige, skal lukke det ind. Jeg ved godt, at det er meget tit, jeg skal lukke ud og ind, og det kan sige til mig. Og nu må jeg ikke komme ind. Jo, lige nu måtte jeg godt. Lige før måtte jeg ikke. Too fast relog in. Er der så ikke en skid heroppe? Jo, der er et uldhus. Wow. Jeg er oven på huset, så jeg ved ikke, hvor du er henne. Der er et hus af uld. Der er lava inde i. Så var der jo også noget. Og der var lige en creeper, der sprang lige ved siden af mig. Oh my god, jeg lækker. Har du været inde i det der uldhus? Ja, det kan jeg se. Ja, jeg kan bare grave igennem det. Du skal ikke gå ind i midten. Nej, det kunne jeg godt se. Egon Benja Kjeld sked sig selv ihjel. Du har drukket en potion af en art. Nej, jeg har spist rødden kød. Klamo, hvor du ulækker. Du er klam. Løb! Hey Frederik. Ja. Skal vi lave en tale let's play? Ja, det kan jeg godt på et tidspunkt. Ja, okay. Det er bare fordi, at inde på BCT, der har vi jo flere ting, så kan vi jo... Jo, vi har de ting, man starter med. Ja, okay. Man starter med et par diamanter og en red metal. Nej, en dark metal, mener jeg. Sådan nogle ting. Mm. Yeah. Frederik, kan vi ikke snart gøre det, jeg lægger for normale Minecraft? Okay, så tak lige af. Ses, YouTube. I må have det godt.